Victoria Dane Roman, Post, tillykke med en rigtig, rigtig flot femteplads finale i trampolin. Kan du, det er din første finale, kan du sætte et ord på, hvordan det var at være i finalen? Jamen, at i finale sådan en kaliber her er altid stort, altså om man har prøvet det før eller ikke har prøvet det før, så tror jeg, at det er det samme i dag, altså overvældende, fordi det er på hjemmebane, og der er så mange danskere, der er stillet op om en. Så det er selvfølgelig overvældende, kan man sige, at jeg går op og leverer de bedste øvelser lige til. Det er helt perfekt i forhold til det på hjemmebane, og alt det går helt amok, når det går godt. Jo. Kan du fortælle lidt mere om din øvelse? Hvad det var, du lavede? Jamen, jeg laver den traditionelle, nemme udgave af min FB-øvelse, som er 5-4, med kun to træffer, altså to trædobbeltsaltoer, og så laver jeg ellers 8 dobbeltsaltoer, med en masse skruer for at få vanskeligheden op. Jeg bliver i boksen, og det gør så, at jeg får utrolig mange point, og jeg laver en rigtig høj øvelse, som så også giver rigtig mange point efter de nye højdeparameter, som er både udførsel og vanskelighed, og så også højden, der bliver lagt sammen til en samlet score. Så det gør så, at jeg bliver femteplads med kun 0,2 point op til fjerdepladsen. Og hvad gør det her resultat for, hvad får det her betydning for VM og for dine forventninger og målsætninger til VM? Jamen altså, jeg har været væk 2 uger før jeg kom her på noget studietur og lavet noget projekt og haft travlt med skole lige op til noget godt her. Så det har selvfølgelig været et stort standpunkt for mig at skulle gøre det godt her for ligesom at kunne have noget at holde på op til VM. Så det er rigtig vigtigt, det her stævne, og det er rigtig vigtigt, at jeg gør det så godt, som jeg gør, fordi det giver mig selvtid, og det giver mig ligesom troen på, at jeg kan have en rigtig god VM-optakt og gøre det rigtig godt til VM. Tak skal du have, held og lykke.